Der er matematik overalt i den verden, der omgiver os. Hver dag skal 40% af danskerne løse en arbejdsopgave, der involverer matematik. Matematik er nødvendig for, at vi kan forstå verden. Desværre er der mange, der synes, at matematik er svært, og ikke kan se, hvad matematik kan bruges til. Derfor findes Matematikcenter, en organisation, der tilbyder gratis lektiehjælp i matematik. Hvad kan vi så gøre af tricks for det? Jamen, jeg kan komme i lektiecaféen her på Sales. Det betyder rigtig meget for mig. Jeg sparer meget tid, når jeg skal lave mine afleveringer. Jeg kan få hjælp til at lave de opgaver, jeg kan finde ud af. Og det er en rigtig stor hjælp i hverdagen. Jeg er glad for matematik, nu hvor man kan forstå det. Og det gør, at mine afleveringer de er blevet bedre. Jeg føler selv, at jeg er bedre i stand til at lave dem, end jeg gjorde før i tiden. Fordi jeg kommer her hver tirsdag og får hjælp til dem. Nu har vi BC skrevet som funktion. Eller med. Yes. Det er anderledes end at have matematik i klassen, fordi man for det første kan man spørge nogen, uden at de sådan skal give en karakter og dømme en. Og så er det også anderledes, fordi man sådan har mere, der er mere sådan ressourcer til en, eller der er mere flere mennesker i klassen, er der sådan kun en om 20 elever eller sådan noget, så der er mere plads til folk. Du er opskrevet som yderlig B gange A i ægste. Lektiehjælpen i matematik kommer fra frivillige, der alle har et højt matematisk niveau. De bruger mellem 2 og 4 timer om ugen på at hjælpe eleverne i en af Matematikcenters lektiecaféer. Jeg synes, jeg gør en forskel ved at prøve at møde den enkelte, hvor vedkommende er. De kommer med forskellige baggrunde, altså de er i forskellige årgange. Nogle af dem har virkelig svært ved det, andre er her, fordi det bare interesserer dem, også selvom de er rigtig dygtige. Jeg mener, min vigtigste opgave er at hjælpe med at skabe en interesse for matematik og fane omkring matematik. For det kan være svært i den her aldersgruppe at vide, hvad det egentlig sådan rigtig kan bruges til sidenhen. Jeg er frivillig i Matematikcenter, fordi da jeg gik i gymnasiet, der var jeg ikke særlig god til matematik. Og jeg var ret ked af, at vores lektiecafé blev lukket ned i løbet af det første år, da jeg gik på gymnasiet. Og jeg derved ikke havde nogen ældre studerende eller nogen, der lærer på en eller anden måde, der var gode til matematik, som jeg ligesom kunne spare med at spørge spørgsmål ind til og få hints til opgaver. Så det er at kunne være den person for gymnasieelever, synes jeg er rigtig lækkert. Og det vil jeg glædeligt bruge de der 2 timer om ugen på. Også på Tårnby Gymnasium og HF har de en velbesøgt lektiecafé. Jamen altså, Matematikcenters lektiecafé, det er et meget, meget fint tilbud til alle vores elever, og elever på alle niveauer kan få individuel hjælp. Matematikcenters dygtige frivillige, de støtter både de elever, der finder matematik meget udfordrende, og de af vores dygtige elever, der bare enormt gerne vil have hjælp til den der ekstra svære opgave. Lektiecaféen, det er en mulighed for alle elever på Tårnby Gymnasium. Det er en mulighed for at træne ekstra. Eleverne kommer med opgaver stillet af Tårnby Gymnasiums kompetente matematiklærere. Matematikcenters dygtige frivillige, de giver eleverne den hjælp, som de fleste har svært ved at få andre steder. Hvert år afholder Matematikcenter eksamenscaféer, hvor man kan få hjælp til at regne gamle eksamenssæt, så man kan få styr på typeopgaverne til den skriftlige eksamen. Matematikcenter er mere end lektiehjælp på skoler. På webmatematik.dk, der er en form for online matematikbog, kan man bladre imellem emnerne fra folkeskolens udskolingsklasser til A-niveau. Her kan man også regne opgaver og stille spørgsmål i et forum. Hej, jeg hedder Christian, og jeg vil gerne fortælle om fakultetsfunktionen. På webmatematik.dk ligger også over 100 videoer, hvor de frivillige fortæller om alt fra brøkregning til differentialligninger. Her er også film om matematikken i virkeligheden. For eksempel i tømrerfaget, arkitekturen og i Rubik's Cubes. For Matematikcenter er det nemlig vigtigt at vise de unge, at der er matematik i alt. Mange har svært ved at se, hvad de skal bruge faget til. Derfor er det vigtigt, at de unge ikke alene hjælpes med deres lektier og afleveringer, men at de også forstår, hvor vigtigt matematik er, og hvor stor en rolle faget spiller i deres hverdag og i deres uddannelsesforløb. Matematikcenter er sat i verden, fordi vi gerne vil sikre, at alle børn og unge har lige muligheder for læring. Rigtig mange børn og unge kan ikke få hjælp derhjemme til matematikken, fordi matematik er rigtig svært, hvis man ikke bruger det til dagligt. Og rigtig mange forældre har simpelthen ikke mulighed for at hjælpe deres børn tilstrækkeligt med lektierne, særligt i de store klasser,
i folkeskolen og på ungdomsuddannelser. Ah, okay. Så skal jeg bare forklare det. Så det giver faktisk mening. Derfor er der rigtig mange elever, der bruger Matematikcenter til at få hjælp. Alle vores aktiviteter er gratis og for alle. Matematikcenter. Fordi alle har ret til at forstå matematik.